Velkommen til Maskiner Produktion. Her der kan du komme til at beskæftige dig med design, konstruktion, automatisering, regulering og styring, procesudvikling og produktion. Hvis du synes, de her ord de lyder fremme for dig, så følg blot med her, så vil vi vise og fortælle dig mere, hvad vores studie går ud på. Hvad du i sidste ende ender ud med at beskæftige dig med inden for maskineproduktion, afhænger især af dine interesser. Vi arbejder blandt andet med at optimere eksisterende systemer, hvor vi analyserer produktet og prøver at finde frem til en mere effektiv og bedre løsning. Et godt eksempel på det her kunne for eksempel være grundfospumpen, som vi har skilt ad og prøvet at undersøge de enkelte pumpekomponenter. Ja, derefter kigger vi på materialerne, som delen er lavet af, og prøver at se, om vi kan lave et nyt design til pumpen, som enten gør den mere effektiv eller billigere i produktion. Det gør vi først ved at modellere de enkelte dele, og derefter producere dem i praksis, for at se, om de passer i pumpen. Vi arbejder også i stor skala. For eksempel lærer vi at konstruere en bådekran som denne, sådan den kan holde til de belastninger, den skal kunne holde til. Vi starter med at kigge på de enkelte dele, som gør, at kranen kan løfte. Vi beregner på, om materialerne de kan holde til de belastninger, de bliver udsat for, og lære, hvordan man kan sammensætte forskellige materialer. Til sidst så modellerer vi kranen i 3D og tester, om vores beregninger de holder i praksis. Vi lærer også om styring og regulering af diverse systemer. For eksempel, hvis man skal have denne robot til at tegne en tegning, skal den reguleres rigtigt, så bevægelserne er bløde og ikke foregår i hårdryk. Derudover så skal det også være muligt at kunne styre robotten, sådan at man kan indtaste, hvad man skal have den til at gøre. Men alt det her, det kræver masser af udregninger, modelleringer og dataopsamling. Hvis vi så har tid til overs for vores projekter, så kan vi mødes med nogle af de andre fra studiet og bygge lidt på vores unicorn racerbil. Her gælder det igen om at få flere ting til at spille sammen og hygge lidt med de andre. Den her bil har for eksempel været til race i Sverige her i sommer. For at kunne lave alle de her projekter, har vi forelæsninger. Vi har blandt andet matematik og fysik for at lære at kunne beregne på forskellige ting. Vi har materialer for at lære at benytte de rigtige materialer til konstruktioner. Vi har elektronik, styring og regulering, hvor vi lærer at kontrollere elektriske systemer. Og så har vi procesteknik, hvor vi lærer om produktion og om, hvordan ressourcerne de styrer sin virksomhed. Alle de her ting vil vi have svært ved at nå alene, så derfor så arbejder vi i grupper, hvor vi bidrager med viden til hinanden. Fordi vi arbejder i grupper, lærer vi at planlægge arbejdet og uddelegere opgaverne, som man vil i en virkelig arbejdsplads. Når vi er færdige med studiet, er der rig mulighed for at finde et godt arbejde. Faktisk vil vi kunne arbejde de fleste steder, hvor der anvendes motorer eller skal konstrueres et eller andet. Det her det var nogle af de ting, som jeg arbejder med her på maskineproduktion. Og hvis du synes, det lyder spændende, så kan du altid læse mere på vores hjemmeside sesaau.dk.